Hey, AP. Hey, Division. Hallo. Oh, ved du, hvad vi skal? Jeg har en idé. Men fortæl mig det. Vi skal lave en kofarm. Alright. Ja, jeg ved ikke med dig, men jeg er træt af at spise fisk. Alt for meget fisk. Jeg løber også rundt med stakke af fisk, simpelthen. Det er ikke det fedeste. Jeg tænker, at vi har snydt en lille smule, og så har vi allerede valgt et sted at bygge vores lille kofarm her. Yes. Jeg har i hvert fald en kiste indtil videre. En god start. Ja. En god start. Så det er her, vi vil have, at kødet ender. Kødet og lederen ender i den der kiste der. Oh yeah. Ja. Skal vi prøve at se, om vi kan bygge det hele på kameraet? Det synes jeg. Jeg synes, vi kan køre i... One go, og så måske lige fortælle lidt, så folk derhjemme kan bygge den selv ved at kigge med her. Ja, okay. Vi skal bruge en hopper til kisten. Den har jeg. Okay. Jeg har en hopper. Dunk. Ja. Sådan der. Skal vi lige bygge op rundt om den? Er det godt, der lige bliver smukkeseret også lidt omkring her? Og ellers må vi kigge på det til sidst, ikke? Hvis det fejler helt under selve bygningen. Nej, så det er der, babykøerne ender. De ender hernede. Yes. Og... babykøer, de er en blok høj. Ja, så hvis vi har lava heroppe, så dør de ikke. Har du et skilt? Oh yeah. I have it. Du kan bare sætte det lige, hvor du er. Skal vi køre dem på siderne? Og hvis vi så sætter den der. Eller hvad? Nej, vi kan lige fortælle til seerne også, at det vi snakkede om lige inden vi startede her, det var, at det kunne være super fedt, hvis man kunne vælge, om man ville riste dem, så man fik ristet kød, eller grillet kød, eller man måske lige ville ind og slå med sit looting-svær for at få ekstra meget loot. Ja. Ja, jeg tror, det er vigtigt at kunne vælge, hvad man selv vil gøre ved dem. Ja. I hvert fald det der med looting-sværet, når man lige pludselig får looting, så er det altså rart at kunne lige smække dem lidt. Ja, det giver altså en helt lille mere. Ja, den skal vist være sådan der, ikke? Så kan man slå dig ind. Det tror jeg. Kan du ikke lige prøve at stille dig ind? AP, hvor meget skader dit svær? Sharpness 5. Okay, det kommer til at gå ondt, jo. Det tror jeg ikke. Det er ikke sådan, det virker. Thorns! Ja. Au, hvor meget mistede du? Jeg tror, det var 2 hjerter. Okay. Jeg skal også lige min hat på. Sådan der. Okay. Det funker. Ja, det tror jeg kommer til at virke meget godt, det der. Det ser jo allerede super godt ud, vil jeg sige. I like it. Okay, så der kommer lava i den der? Ja. Jeg har en lavaspand. Put i med den. Åh ja. Jeg har en knap til den. Vi kan lige prøve. Skal jeg så sige. Ja, det skal vi. Sådan der. Boink. Det virker. Og så tanken jo, at de her køer, der kun er en høj, det vil sige babykøerne, der er faldet ned, de bliver ikke ramt. I kunne se, der kommer ikke lava hernede i den nederste. Så det kører som planlagt. Ja, altså lige så snart de vokser op, så de kommer op i lavaen og dør. Så bliver de grillet. Ja, og deres loot bliver samlet op af hopperen, inden det bliver nakket af lavaen. Ja. Eller det skulle det i hvert fald meget gerne. Det får vi testet. Ja, det ser godt ud, det der. Nu kører det. Hvad er det så sådan her, hvis vi vil have, at de små kommer ind her fra siden af? Ja, lige præcis. Lige præcis. Altså sådan herfra. Jeg tror, vi skal bruge et skilt til... for vi vil gerne have, at vi kan lege med vand herover. Ja, det har jeg. Og jeg rykker lige. Nå, du miner bare ned igennem. Ja. Og så sætter jeg det der. Og jeg sætter en hopper her. Det her vil vi vil have de voksne til at være. Oh yeah. Den prøver vi vand i. Du har sat skilt. Jeg har sat skilt? Ja. Og vi kan sætte knapperwitch. Okay, du har din egen knap. Jeg har en knap med hjemmefra. Nej, jeg har placeret skiltet forkert.
Ja, jeg tror også, det skal være en tak højere. Vil du selv ned og hente det, AP? Ja. Åh, det bliver, hopper jo ned i kisten jo. Jeg har lavet en hel sti hernede. Eller en hel trappe herovre på. Jeg tror, den skal være på den blok der. Ja, så skulle vi nok have sat sådan der. Ja, det går. Okay. Så hvis vi har det sådan her, fordi så ryger køerne kommer til at være hernede, og så kommer de til at hoppe sådan her. Ja. Sådan, så man kan bruge hvede på dem alle sammen. Og lige så snart, at deres små babyer bliver født, så bliver de skubbet med vandet ned i vores lavarum dernede. Det bliver mega godt. Ej. Kan vi ikke ramme ham? Sådan. Det kommer til at gå galt, det her. Vi dræber ham. Ja, nå. Og han fordræbte os her. Og især når vi går i gang med byggeriet, ikke? Ja, nu skyder han. Au. Tager du den et niveau ind til? Det tror jeg ikke, eller hvad? Nej vel. Men vi skal altså fjerne det alligevel jo for at få plads, kan man sige. Ja. Men hvis jeg nu graver ind her for din base, ikke? Ja. Og så starter vi. Altså, tænker vi på at lade det falde ned, siger du? Altså simpelthen. Ja, det behøver vi ikke. Vi kan godt bare få det til at. Så slår du mig? Nej. Du slår mig. Nå, slår jeg dig? Ja. Jeg har ikke en pil i ryggen eller et andet. Nej, ikke endnu. Jeg tænker, hvis vi laver det her, starter herfra, og ja. så får vi vandet til at køre det herover, så vi kan have kister herover. Så det er i hvert fald nemt at komme til. Eller? Ja. Så hvis du sætter chestene her, jeg elsker at sætte chest fra start, fordi så føler jeg mig så dejlig hjemme. Sætter dobbelt chest der, hvor du tænker, at. Sådan der. Make sense. Er det der, det skal lande, så man kommer ind til det fra siden? Ja, vi kunne også tage den blok længere ned. Ja, eller højere op. Det er bare, jo længere ned der, jo nemmere er det at få det over i. Sådan der. Nå, undskyld, tænkte du simpelthen at bare load det lige på der? Nej, jeg tænkte på at gøre det der, egentlig. Og så have selve vandstrømmen til at. Ej, den skal nok køre herinde, vandstrømmen. Ja, så skal der være inderst. Ja, og så er der, så kommer der til at være en. Kommer til at være. Ved du der. Alright, så er vi tilbage igen. Ja, op ved mit hus. Eller min lille terrasse her i hvert fald. Der er ikke så meget hus endnu. Der er der en dør i hvert fald, og en navn på, og så ja, men der er kun kister herinde og furnaces. Det er ikke. Okay, jeg kigger ikke ind. Det får vi tage den anden gang. Så får du lige en chance til at bygge lidt. Okay, det lyder rigtig godt. Men hvis jeg lige skal briefe, så har vi en vild plan nu. Der skal laves den her kæmpe sugarcane farm. Ja. Det er ikke sikkert, at den bliver så kæmpe i første hug, men lidt hen ad vejen, så tror jeg, at den bliver større og større. I hvert fald så de første, Damis, du har lige lavet de første ting her, ikke med hvor er slutresultatet skal ende hen i hvert fald. Ja, der kan jeg proppe mit sugarcane i. Ja, det vil jeg også gøre. Og andre ting, jeg ikke lige gider rende rundt med. Monster godt. Og for vandet selvfølgelig ikke skal flyde ud over, så kan vi jo gøre det på to måder. Vi kan sætte den, så vi bare har
Jeg har besluttet mig for at rive hele tårnet. Hvad snakker han om? Pranked. Vi var lige nogen, der håbede. Vi skal have jord her, ikke? Som sugarcane gror på. Yep. Ja, og så skal vi have... vi kan lave den 12 lang. Helt tilbage der, ja. Og lad os lige se 1, 2, 8. Så første vandkilde er her. Kan du sætte glas hele vejen henover? Ja, ja. Sådan der. Så skal jeg lige smække den første i her, ikke? Jo, ja. Jamen, bortset fra jeg selvfølgelig har. Altså, hvis vi fik fat i noget is, så kunne vi slippe for at bruge mere end... Nej, så skal vi så ikke bruge mere end en. Jamen, kan vi ikke lave skiltetrækket her? Nå, jo, problemet er bare, hvis der så lander noget lige præcis der, så bliver det stående der. Oh man. Det er vores første problem. Ellers så skal vi bare lade den falde en, ja. Så vi lever det hele en tal. Ja, jeg kan godt se, hvad du siger, vi bliver nødt til at raise den tak herovre. Okay. Jo. Ellers så... Ellers så virker det bare ikke. Kommer vi i props. Men ja, der er en god grund til, at man tit laver opsamlingen i midten. Og nu kommer det selvfølgelig heller ikke til at passe. Men altså, så må vi stoppe det dernede. Sådan der. Er det ikke den, vi går efter? Jo, ja. Ja, der er ikke nogen steder, det kan blive stuck. Og det kommer til at være fint. Det er også symmetrisk. Og pænt. Jeg har et forslag, for vi skal høre for meget, så tror du så simpelthen, at vi skal lave de to nederste rækker af smoothstone. Så når du står her, hvor jeg står og kigger. Altså, så vi ikke skal mobbes med det vandfald der. Vi kunne lave det grønt clay. Eller er det okay, man kan kigge igennem? Ej, det ser lidt mærkeligt ud. Ja, ikke? Ja, vi bliver nødt til at have et eller andet. Åh, værsinger, han er på Christine. Vi bliver beskudt derovre fra. Vi kunne jo... Har vi noget... Skal vi prøve grønt clay, simpelthen? Jeg har grønt farve, og jeg kan hente noget clay rigtig, rigtig hurtigt. Okay. Det synes jeg næsten, vi skal gøre så. Og jeg tror, det kommer til at passe rigtig godt med det grønne glas, og vores sugarcane, og vores blade. Og slimeblokket. Yeah, nice. Altså, det hele er grønt. Vi holder grønt tema derovre. Fuldstændig. Så kommer den til at være der, det vil sige... Og hvad med bagsiden? Der kommer jo selvfølgelig... Han ender pølet. Ja. Hvad tænker over mod dig? Ja, så er det godt. Jeg håber ikke, han slår mig ihjel. Og jeg laver lige nogen. Grønne har den clay. Sådan der. Hvis vi så... Jeg fjerner lige den her hernede. Ja. Sådan der, og... Fjerner den herude. Eller vi kan også lige fjerne det der. Bare fordi så bliver det nemmere. Oh yeah. Okay, så... Hvis vi starter med at sætte det... Sådan her. Det er nice. Ja, det håber jeg. Nu kan jeg ikke huske, hvor langt over jeg skulle med det. Det var... Ja. Var det 4 blokke, eller var det 5? Hvad siger du? Jeg kan ikke huske, hvor langt over vand kan jeg rykke sig. Ja, du sætter det bare helt ned i enden. Så driver du ud over. Nå, du har lavet den op der. Okay, ja. Yes. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, den er super. Jeg tror det. Bare... Nå, det er mig, der har vandet, eller hvad? Ja. Oh yeah. Sådan der. Ja,
Ja, det er også pænere, det der. Smooth. Det kan godt være, hvis der skal have en kant på derovre, op ved glasset. Så det ligesom bliver en firkant. I stedet for glasset op mod jorden. Oh ja. Oh ja. Ja, har vi nok til at man har ramt ind i en helt grøn... Ja, det håber jeg. Ellers så laver vi noget mere. Lige teste, havde vi noget slim hernede i? Jeg lægger slim ned i. Slim blokke. Har lige lagt ned i kisten her. Nej, ved du hvad, jeg tager dem igen, og så sætter jeg dem på. AP, du er en lille smule i vejen der. Og vi skal nok have bladene først. Om bagved, ikke? Sådan der. Spørgsmålet er, skal vi... Der skal vel også... Gør noget, man kan se muren igennem bladene? Nej, det tror jeg faktisk ikke. Men kommer så langt fra, jo. Man kan ikke rigtig se dem. Og hvis det gør noget, så kan vi skifte ud med noget andet. Så lige nu, ikke? Jo. Du prøvede at skubbe mod over kanten af mig. Så tæt på. Det havde faktisk været rimelig kritisk, det havde jeg ikke glemt, fordi at... Der er ret langt ned. Ej, jeg har godt nok bedre forholdning på, så jeg tror, jeg overlever. Ja, og når man skubber med de her slimbasser, så flyver man jo... Ja, prøv igen. Er du sikker? Ja, ja. Hva? Og den har ikke hævet den med ind igen. Nej, den er blok herovre. Nej, det er det ikke. Prøv igen. Er der flere end 12 på? Jeg ved ikke, om det er fordi, den prøver at... Der er slet ikke noget, der rører heller ikke skråt, vel? Nej. At der er sugarcane under. Det var ikke noget ubenbart noget problem for mig. Testet OK. Kan du lige tælle, hvor mange... 1, 2, 3, 4... Prøv at sætte et par stykker på, bare. Sådan der, lad dem prøve nu, ikke? Jo. Nå, det er fordi, det er en, det er en, ikke en sticky. Oh my god. Så giver det jo ret god mening, egentlig. Ja, det må man sige. skal vi ikke bare prøve det samme igen? Jo, AP. Så det er første gang, vi sætter den her piston. Ja, nu, nu kommer det. Oh my god. Okay, jeg er klar. Er du klar? Den virker rigtig godt. Nice. Og den trak den ind igen, ikke? Det gjorde den jo. Gjorde den jo. Jeg kan se, Bersinger, han er på Kristin. Er han på Kristin nu? Ja, han står lige ved siden af dig. Nå, han står og kigger på, hvordan hans hus er ved at være. Heroverfra. Ah, ja, okay. Det giver meget god mening. Altså, det er næsten et lag, det der. Ja, det er et lag. Skal I lige prøve at se, folkens, hvor godt det går. Der er blevet gravet en del ud og kommet et lag til på her. Nej, hvor ser det flot ud. Ja, vi er oppe på lag 3 nu. Ja, så hvis vi startede med et til lag, så tror jeg, vi er rimelig godt kørende. Ja, vi har kun materialer til at lave 4 lag, og jeg tror også, det er nok til den bjergside der. Man kunne nok godt... Hvis vi går mok, kan vi godt lige klemme et par stykker ind, og så bare lade den... Men jeg tror, til en start her, så tror jeg, vi er rimelig godt kørende. Også hvis vi kan få hopperklokker op og køre. Ja. Jeg har lavet en vej op, AP. Ja, men jeg parkurer den op. Ja, okay. Det er lidt bedre. Ja, det er lidt nemmere. Der er ikke nogen af dem, der er vokste, man? Fish. Jo, det er der. Og jeg er nede i bunden. Ja. Har du redstone til, du kan aktivere dem? Ja.
Vi kan også selv placere nogle. Serverrummet det herovre. Ja. Du kan vise det til mig først, og så kan jeg vise det bagefter. Ja, det er fint nok. Jeg er klar. Er du klar? Ja. der var et par stykker, der fløj, fordi vi ikke har glas. Ja, de flyver helt vildt, når det er, især når det bliver skuffet af. Og så var der et par stykker, som ikke fløj nogen steder, men bare blev stående, fordi de var tre høje. Men jeg tror, hvis de kun er to høje, så tror jeg, de ryger afsted hver gang. Jeg lige prøver at... Du kan lige få lov til at få noget her. Og hvis de er tre høje, siger du så hvad? Så var det som om, de blev derinde. Nogle af dem i hvert fald. Du kan lige... jeg har lige kastet en masse sugarcane til dig, så du kan prøve at selv gøre dem højere. Okay, du skal der skal lige i kisten her. Haps. Og så går jeg ind og aktiverer. Jeg har lige et par stykker af dem højere, så. Ja. Okay. Nej. Bum. Det røg det hele. Ja, kig igen, AP. Ja, jeg ser et stykke, der ligger nede. Jo, lige der foran dig. Når du tænker på, det ryger ned på jorden? Ja. Jamen, det er fint nok, tror jeg. Snart vi lige får lukket ordentligt af, så tror jeg altså ikke, den falder derned. Ja, jeg tror, de bliver ved med at falde derned. Jeg tror bare ikke, man kan gøre noget ved det. Spildstykke, du tænker på dernede? Ja, jeg tror ikke. Og derovre. Jeg tror ikke, man kan forhindre det, hvis jeg skal være helt ærlig. Men vi kan jo bare sætte frekvensen på hopperklokken, som vi lyster. Ja. Ja, det kunne vi godt. Men ja, altså hvis der går det ikke, jamen altså jo. Det overlever vi nok. Ja. Jeg tror, den producerer nok til, at vi ikke kan mærke det. Hvad tænker jeg dør? Jeg er klar. Oh no. Fonder gør også klar. Det er rimelig overskudsagtigt at kunne nå at skrive det. Au, okay, jeg faldt ned i hvert fald. Hvis jeg havde været død der. det havde været karma. Ja. Du har featherfalling på, siger du også? Ja. Ja, det reddet mig der. Bare en featherfalling 1, eller? Featherfalling 4. Ja, ja. Det er nogle ordentlige sko. Jeg mangler bare mending på dem. Ja. Der kommer en creeper. Har du en boo? Ja. Jeg kan ikke nå den derfra. Ja, han kan ikke se mig. Det er godt ramt, det der. der misser det ikke noget med, at hvis man er nede på den der endeblokken, hvor det er, at du vender signalet, ikke? Ja. Er det ikke noget med, at man kan trække en single puls derfra? Måske. Så skal den selvfølgelig bare lige vende sig om, men... Jeg prøver lige at kigge, ikke? Prøv at snyde den til at gøre det igen. Nå, ja, sure. Ja, nu har jeg lige lovet mange ting på mig. Sådan der. Ja. Så er det det? Overhovedet ikke. Virker det? Det ligner det at virke. Ja. Det virker rigtig godt, det der. Jeg er bare sikker på, at det kunne være anden gang. Så man kan enten gøre det på begge siderne, så du får hver gang, eller så skifter den så bare kun hver anden gang. Nå, altså, så er det jo bare alt efter, hvor meget vi sætter i. Det er fint nok. Ja, ikke? Goodie. Skal vi så ikke have en blok her? Hvor vi kan have den der på. Og med en repeater her. Sådan der. Virker det? Nej. Der skal være to tekst. Nej, den er kommet til at efterlade vores
slime ude nu. Fordi der kun var et tick. Sådan der. Så nu tager den det også ind igen. Det var for hurtigt, så den efterlod slime derude. Når det kun er et tick. Sådan der. Så kan vi faktisk lave vores... Men tænker du at hæve den her for, som vi sidder for? Ja, det tænkte jeg. Okay. Så skal vi bare håbe, jeg det passer. Jeg dropper lige nogle flere ting herude. Så skal vi se. Altså, vi kan jo sætte en blok der. Der, ikke? Ja, lige præcis. Vi skal bare blokke med op sammen med den på hver side, og så... Jeg tænker så at putte en stak redstone på der. Ja, er det burde virke, ikke? Ja, det tror jeg. Kom så. Åh, ja. Den er så lige for hurtig. Kan jeg se. Okay. Nej, det er heller ikke en sticky piston AP. Nej, alle dem jeg har sat er jo ikke sticky pistons, mand. Hold nu op. Hold nu op. Åh, det er godt. For fuld da. AP. Det er komisk. Ja. Vil du have nogen... noget slime? Så kan vi gå ind der så meget, eller hvad? Oh, jeg har faktisk en... Der er ikke plads til noget som helst. Kan du Ja, tror jeg godt, jeg kan. Ups. Det var ikke godt, det der. Halv vores redstone. ja, det er ret ribt, det der. Skøl. Ja, jeg har droppet det hele. AP, alt sammen. Hvad siger du? Jeg har droppet det hele. Rigtigt? Ja. Sådan der. Så er det hele vejen op. Burde det virke nok. Skal vi hoppe ud og kigge? To sekunder. Den øverste. Jeg tjekker lige igen. Nå ja, der mangler en blok ovenover. Ja, den øverste er broken. Sådan der. Så virker den. Okay. Ud igen. Det går allesammen så hurtigt jo. Hvor ser det flot ud. Vi gider ikke forsinke det, vel, så de kommer ud samtidig. Nej, det tror jeg er for meget arbejde. Det ser også fedt ud, når det er for skudt, gør det ikke? Det kan jeg godt lide i hvert fald. I like it a lot. Der er en del af det, der er blevet fanget på kanterne, men det er fordi, de er blevet tre høje, og så kan vi ikke rigtig redde det. Der er kommet 52 i allerede. Hold da. Ej, prøv lige igen. Høster lige igen. Han er en stak, mand. Imponerende. Crazy farve, det her. 4.000 i timen. Party. AP, det er næsten som om vi er tilbage til køerne. Det må man sige. Vi er fuldstændig tilbage til køerne. Ja, vi har fået breedet dem en lille smule, og jeg håber, at de kan breedes igen allerede nu. Jeg åbner til dem her. Der faldt de kan jo falde ud nu. Lille pus. Okay, ikke helt gennemtænkt redstone det der IP. Det kan jeg godt se. Nå, dernede ved repeateren. Ja. Snap. Så skal vi have den tak længere ned igen. Ja, det bliver vi nødt til. Pokkers. Ja. Alright, så er vi tilbage igen. Der er vist for hul, der er godt mærke, det med at være sent her. Ja. Yeah. Vi har lavet farmen om. Yep. Vi har lavet den så meget om, at vi har rykket dispenseren ind i midten. Så den... Se den her bedst forfra, så nu pumper den ind bagfra der. Ja. Og det er fordi, vi blev stædige, at den her knap, den skal både tænde og slukke lavaen, plus at farmen må ikke blive bredere end 5 blokke. Ja. når I ser det her, så er der sikkert en smartere løsning eller et eller andet, vi har overset, men det her virker, og det er mega stabilt. Yep.
Og det er vores måde at gøre det på. Juhu. Skal vi... skal jeg prøve at fodre? Ja. Men, jeg trykker lige på knappen inden, ikke? Lige at vise... Nå, jo, jo, jo. Lige skal se. Tænd, Lava. Oh, ja. Boom, man. Sådan der. Okay, så skal de fodres. Okay. Vi havde også et problem med, at der var en af køerne, der døde. Så vi har placeret glas her oppe. Ja. Yep. Vi blev med værsinger for at have nakket. Ja, det er rigtigt. Det kan være, det er et non-issue, at vi bare blev pranked. Han sagde godt nok, at det ikke var ham, men man ved aldrig. Jeg tror, jeg har fået dem alle sammen her. Ja, børnene vælter ned. Okay. Tre styks. Det er godt. Så går der lidt et stykke tid, før de bliver voksne, og de kan nakkes. Ja, det er det. Og måske skal vi endnu flere køre derop, eller hvordan ser det ud? Ja, jeg tror kun, vi har 6 eller 7 køer. Ja, for der kom kun 3 unger ud her. Ja, og det er meningen, der skal i hvert fald kunne komme 12 på en, når man fodrer dem. Men vi lige prøver at vise setupet her, og så vil vi jo også lige bygge til og lukke af for al redstone. Men nu kan I i hvert fald se det. Der er ikke mere redstone, end det I kan se rundt om her. Ja. Det hurtige signal, der hopper op her og tænder. Åh, oh, skal jeg trykke på den, mens du kigger? Ja. Åh ja. Hurtige signal, der kommer der op og tænder. Langsomt. 2 repeaters, 3 repeaters i max forsinkelse, som kommer op og slukker på den anden side. Ja. Og det virker rigtig fint. Very nice. It works. Oh man, som... det har altid været en fornøjelse, der viste det her. Ja, vi mangler lige at fodre dem, men det tænker jeg, det behøver vi ikke gøre i dag. Det er allerede klokken er mange. Ja, hvis vi kan nå det selvfølgelig, så prøver vi lige at sætte den. Men prøv lige at komme herover og se. Jeg synes altså også lige, vi kan se på Los Sugar Caners farm. Der er nogen, der så bygger et kultårn. Det er fun dog. du kan se, at han er i gang med sine diamanter derovre. Oh nice, det kan være, at han lige skal have noget hjælp med det. Ja. Julegave derover. Sådan der. Men det ser i hvert fald pænt ud, det vi har lavet i dag. Ja, jeg synes, det er kvalig arbejde. Så er det bare os helt alene. AP han står og fisker herover. Skal vi lige kigge. Står lige hernede og fisker. Han er FK-fisker. Så han skal også slet ikke hej, når jeg siger noget til ham. Se, han står lige hernede. Det er han. Og af en eller anden grund, så vender hans hoved modsat vej. Så han kigger ondt på os, når vi hopper herind og stjæler alle hans bøger. Jeg har været herinde en gang. Ikke at stjæle nogen bøger. Der er ellers tilt-touch. Mange spændende bøger. Men lige at tømme den, sådan, så han havde plads til flere ting. Fordi den var helt fuld, da jeg var heroppe. Jeg skal prøve at se, om vi kan komme ud igen. Uden at nakke ham. Og jeg tror, det gik. AP. Ja, den gik den der. Okay. Så vi fik lavet sugarcane farm derop, hvor der allerede er en dobbeltkist fuld, og den er i gang med at fylde den næste. Og så fik vi lavet kofarmen herover. Vi har haft et par uheld med den. Saki mente, at han kunne gøre sådan, så vi kunne have flere køer hernede. Det virkede ikke helt med vores setup her, så der var et par køer, der døde. men det tror jeg er med i hans video. Men vi kan lige prøve at se den i aktion her. Så hvis vi trykker på knappen, kommer der lava ud, og de begynder at brænde. Og de dør faktisk af det, hvis vi ikke slår dem. Så selv hvis vi ikke har et svært til at slå dem, så dør de. Og så kommer der en masse kød ud i kisten. Vi tager det bare fra hopperen, fordi det er hurtigere. Og så får vi også en masse læder ud af det. Så det er rigtig fedt. Jeg spiser i hvert fald kød fra køerne herinde. Der er mere XP. Kan vi få den? Nej, den sidder fast derinde. Pokkers. Nå, okay. I hvert fald, tusind tak, fordi jeg har set med alle sammen. Hvis I godt kunne lide episoden, så må I meget gerne smide den like. Og ellers så ses vi bare næste gang. Farvel alle sammen. Hej hej.